Hallo alle sammen. Okay, så nu video. I dag kan I nok se, at vi sidder ude i Arcane Hub'en i hvert fald. Men vi kommer i hvert fald til at spille herinde på Practice. Som jeg nok også har sagt på nogle streams sådan lidt, og nogle videoer, jeg vil lave nogle herinde fra. Jeg kommer til sådan... Jeg har siddet og flippet mod nogle... jeg sidder og taget på partier, som jeg har taget nogle random også sådan lidt. Så jeg vil sådan... Klippe det bedste ud af det, sådan der hvor jeg får combos ind på dem, eller... Der sker... Jeg nakker dem, eller noget af den stil i hvert fald. Og det skal lige siges, der kan godt være, der kommer noget ind, hvor der er... Altså, jeg var nu mod nogen, der den hedder i hacket, så de blev... Nej, ikke hacket, jeg ved ikke om... De blev i hvert fald disconnected, jeg ved ikke om de blev bandet lige frem. Men så det gør, hvis det ser mærkeligt ud, så kan det være, at jeg lige kort fra, men det har jeg nok set det her. Det kommer I til at se i videoen, hvis det er noget, der sker i hvert fald. Men jeg håber i hvert fald, at vi nåede videoen, og jeg har i hvert fald sat mig til at redigere videoen. Jeg har ikke redigeret den nu, det har lige optaget lige før, så... Nu er videoen på kommet her, så vi ses egentlig bare, når jeg laver outro. Og det skal lige siges, at jeg slår lyden fra og sætter noget musik ind over. Så det vil, jeg tror, det vil se fedt i hvert fald. Det er det, der kommer til at ske. Det er sådan noget, jeg kommer til at lave, når jeg laver Arcane. Medmindre jeg laver en topic video eller noget lignende. Så ja. Nu er egentlig bare videoen, og så ses vi bare i outroen, der kommer om lidt. Eller sådan, om noget tid i hvert fald. Så god video. Hej.
Så har I nok lige fået set de clips, hvor jeg fik nakket sådan lidt, og fik nogle gode comments på folk i hvert fald. Jeg håber virkelig mange gange, at I vil se det her, det kunne være så fedt, fordi jeg synes, det er meget sjovt at lave, hvis man bare sidder og keder sig. Så kan man lige gå ind og flække, nakke nogen i hvert fald, og så kan man lave det til en video, kan man så sige, og det bliver egentlig meget godt, synes jeg selv. Så jeg håber i hvert fald, at I kunne lide videoen. Husk at smide like, subscribe til kanalen, og så ses vi bare i næste video. Hej hej!